alle sammen velkommen til den her video. I dag der skal vi simpelthen vise mine Pokémon i Pokémon Go. Så ja, det bliver rigtig fedt. Så bare komme i gang. Jeg er level 9. Okay. Jeg skal lige gå her på Pokémon. Så min bedste Pokémon, det er en Magma i 499. Jeg ved ikke om det er godt, men det tror jeg. Og den anden, det er sådan en, jeg fangede ved rådhuset. Ja. Jeg ved ikke, om den er god. Men den vi fandt, jeg har kun opgraderet den en gang, power den op en gang. Så ja. Og den her har jeg lige fået et 10 km til Mr. Mime. I 438. Den fik jeg lige snart. Ja, og så har jeg også fået den her i 10 km, en Snorlax. Ja, og skal jeg sige Magmaen. Den har jeg så også fået i 10 km til. Så har jeg en Pidgeot. Jeg ved ikke, hvad jeg ikke udtaler mig rigtigt, men det gør jeg nok ikke. Så har jeg en Eevee. Jeg glæder mig til at opgradere en Eevee, fordi det kan jeg nok, ikke snart, men jeg skal bare fange lidt flere. Ja, så kalder jeg en Pyro, så bliver han til en ild-Pokémon. Ja, så har jeg kan ikke vise alle sådan lige nu, men mange wheels. Min bedste, jeg har også et Seeking. Det er allerede en udviklet Pokémon, som jeg bare fandt. Det var faktisk min første rigtige Pokémon. Ja. Det var næsten alle mine sådan gode-agtige. Hvad er lidt mere at sige? Lad os lige kigge dem jeg har fået. Jeg har lige fået en Rattata. Ja. Så har jeg lige fået Mr. Mime og Snorlax. Dem knæder jeg på samme tid. Og jeg har et gang i 10 km, så jeg har ikke gået nogen af dem. Så ja. HP. Der er min Magma. Den bedste CP Magma. Så min Magma er helt klart den bedste. Ja. Men nu er der en Eevee nærmest, så jeg tror simpelthen, jeg vil ud og fange den, så jeg kan få opgraderet nogen. Så tusind tak, fordi I så med for den her video. Den var ikke så lang. Det var helt fint. Bum. Pink. SE. Ja, tusind tak, fordi I så med. Jeg håber virkelig, I kunne lide sådan noget her. Ja, der er ikke andet at sige. Farvel.